Lego Star Wars præsenterer det kabrede fly. Det er bare en dejlig dag. Den allerbedste dag i hele universet. Så. Hvor er det bare en dejlig dag i dag. Den er så perfekt, at jeg måske ville ønske, at det var en dejlig dag. Men det er det jo sådan set. Så det behøver jeg ikke ønske. Men kunne godt lige være en anelse mere præcis med det. Men ja, det tager vi som kompliment. Goddag her. Goddag, Marianne. Jeg håber, at de har det godt. Det har jeg bestemt her. Har jeg bestemt. Absolut. Hvad er sgu indenfor? Det ville være en rigtig god idé. En, der har smør. Det har jeg aldrig set på en dag. Helt vildt. Det er godt, det er det er nu lige. Bla bla bla. For dem, der får et godt møde. Og nu skal vi se ind i den helikopter og snakke. Totalt fedt. Det er alt for godt. Totalt. Jeg håber, at de vil have det rigtig godt her. Jamen det tror jeg også, jeg får. Rigtig godt. Vi skulle bare vide. Nå, men jeg vil gerne bede dig om at skrive under på denne her kontrakt. Ja. Det siger jeg bare. Hvad sker der? Jeg forstår det ikke. Hvad sker der med os? Hvad sker der? Kaptajn, hvad sker der? Jeg ved det ikke. Jeg ved overhovedet ingenting. Det bliver helt sløret for min ansigt. Hjælp os en eller anden. Nå, er det mig nu? Må jeg nu være nogen? Ja. Det er sikkert. Sådan her. Wow. Sådan her. Jeg vil ikke gå glip af mine folk. Jeg har hørt jer. Hjælp. Hvad sker der? Anhold ham. Hvad sker der lige her? Er det noget galt? Jeg ved ikke selv, hvad der sker. Det er ham her, der er en nakke.
Og sådan går det, når en bestemt person kommer i fængsel. Slut.